Venus fra Milo er en statue, der er lavet af marmor. Statuen viser højst sandsynligt Venus, som også er kendt som Afrodite. Statuen er en afart af kontraposta, da hun hviler på højre fod og er stående i en S-form, men hun er ikke i bevægelse. Står man og kigger på hende fra venstre side, er det tydeligt, at hendes venstre skulder er skudt frem. Hun står, som om hun viser sig frem. Hun er svøbt i et klæde siddende under hofterne, og det glider langsomt ned. Bagfra er klædet noget halvvejs ned over på hendes bagdel. Udover klædet er hun nøgen. Hun står bagfod på sin sokkel. Statuen har ingen arme, kun noget af den højre skulder sidder tilbage. Hun har tydelige kvindelige former, brede hofter, muskuløs mave. Hendes ansigtsudtryk udstråler værdighed og fine feminine træk. Statuen har tydeligt fået slitage igennem tiden. Den før glatte overflade er ro og delvis hullet og krakeleret. Der er en realistisk udformning af kvinden. Hendes hår er skrabet tilbage og sat op i noget, der minder om en hestehale, der lader 3 lokker hænge ned af nakken. En smule af hendes øreflip stikker ud under håret. Hun står foroverbøjet hvilende på det ene ben med det andet skudt frem. Hendes profil er meget kantet. Det ses tydeligt, hvordan læber, næse og hage springer ud af ansigtet. Hendes brystparti er harmonisk i forhold til resten af kroppen, pæn størrelse og naturlig form. Hellenistisk tid udsprang fra den senklassiske tid, og perioden varede fra 330 til 30 før Kristi. Hellenismen opstod i høj grad på baggrund af samfundsændringer i den pågældende periode. Alexander den Stores optræden i verdensbilledet med hans massive erobringstogt. Hans erobringer bestod af Perseriget, det joniske Æggerhavskyst til det nordlige Indien. Kunstsammenhæng er her, at med hans erobringer blev den græske kultur og sprog udbredt. Alexander kunne tiltrække kunstnere fra de fattige græske bystater til Makedonien. Hellenisme betyder i overført betydning at tale græsk. Det er de græske kulturstrømninger, der overskyggede denne periode. Hellenismen er et udtryk for den græske storhedstid. Det er svært at karakterisere hellenismen og hellenistiske statuer, i det hellenismen er en blanding mellem nyskabelse og ældre epoker. Venus de Milo er fra den hellenistiske tid med inspiration fra den højklassiske tid. Ofte er statuens oprindelsessted ukendt, hvilket også gør datering rigtig svær. Der er forskellige grene af hellenismen, og vi fokuserer på guder i klassisk tradition, som er inspireret af højklassisk tid i høj grad. Venus de Milo er bestemt inspireret fra den højklassiske tid, i det statuen viser det et idealiseret menneske. Det vil sige, at statuen er rolig med harmoniske proportioner, som ses på Venus de Milo. Det, at hendes nøgne krop ikke fuldstændig ses, er også et karakteristisk træk ved den højklassiske tid. Da den nøgne krop er interessant, men øjet skal pirres, derfor har Venus de Milo et klæde for underdelen. I denne periode fokuseres der også på den perfekte krop og bevægelse, hvilket ses på Venus de Milos muskuløse og fyldige proportioner. Venus de Milos ansigt har følelsesløst udtryk, hvilket også er et kendetegn for den højklassiske tid. Typisk er også, at statuen befinder sig i en kontraposta-stilling, hvor der hviles på en fod og er i bevægelse. Det er delvis gældende for Venus de Milo, da hun står i en afart af kontraposta. Statuen er fra hellenistisk tid, hvilket kan ses ud fra de inskriptioner skrevet på soklen. Inskriptionen lød: Alexandros, søn af Menides, borger i Antiochia, ved Meander, lavede denne statue. Først troede man, at statuen var fra den klassiske periode, men denne inskription rykkede dateringen til den hellenistiske periode på grund af bogstavernes udformning og omtale af den by Antiochia ved Meander, fordi byen ikke fandtes i den klassiske periode. Man kan perspektivere Venus de Milo til en nyere udgave af den samme statue. Statuen er lavet af Salvador Dalí i 1936 og hedder Venus de Milo with Drawers. Forskellen fra den oprindelige er, at Dalís statue har skuffer. Skufferne repræsenterer bevidstheden, som kun psykoanalytikere kan forstå og trænge ind i. Salvador Dalí har beskrevet sit værk således: The only difference between the immortal Greece and the contemporary times is Sigmund Freud, who discovered that the human body, purely platonic at the Greece epoch, nowadays full of secret drawers that only the psychoanalysis is capable to open. Denne undtagelse beskriver det faktum, at Freuds psykoanalyse har åbnet nye skuffer i forhold til at forstå den græske kunst. Nike for Samothraki er også en statue fra den hellenistiske periode. Hun står i kontrapoststilling og danner en S-form. Hun er uden hoved, og hendes krop er dækket af våde klæder.
Hendes kvindekrop er i fokus, og hendes former er meget kvindelige, og datidens billede på den perfekte kvinde kommer til syne. Statuen er senklassisk hellenistisk som Venus de Milo. Mærket Nike har fået inspirationen fra denne statue.